Jamen, jeg har haft en masse blodprøver forårsaget af p-piller, og jeg er i dag tildelt fødselspension uden konkurrerende lidelser. Typisk når man tildeles fødselspension, så er der en eller anden forhistorie, at du har et eller andet psykisk eller et eller andet i bagagen. Jeg har aldrig fejlet noget, ikke så meget som et hold i ryggen eller en knækket tand på nogen måde. Det værste er, at jeg er jo ikke den eneste, der har det på den her måde. Der er ca. 600 kvinder om året i Danmark, der får blodprøver på grund af p-piller. Ja. Hvad der sker, når kronprinsessen hun ankommer her om lidt? Hvad vil du gøre? Jeg vil bare sidde her. Det er ikke mit formål at lave larm eller ballade. Jeg vil bare stille og roligt gøre opmærksom på, hvad det er, bare jeg de er ansvarlige for. Trine, du er nu færdig her ved Bella Center. Du mødte lige kort eller så kronprinsesse Mary, da hun ankom. Synes du, du opnåede, eller tror du, du opnåede det, du ville i dag? Ja, det er jeg ret sikker på, jeg har. Jeg får gjort opmærksom på problemet, og jeg kom i kontakt med blandt andet to eksperter, der laver prævention uden brug af hormoner. Så der findes andre løsninger end Bayers p-piller. Og det er jeg jo kun glad for, fordi så er der mindre risiko for, at der er andre, der havner i samme situation som mig. Så du tager trods alt nogenlunde tilfreds her fra Bella Center? Det synes jeg. Jeg har fået gjort opmærksom på problemet. Tak. Selv tak. Smart. Det skal skyde. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.